Mamma. I denne video skal vi lege en lille leg. Legen går ud på at gætte, hvilket dyr laver den lyd, du hører. Først kommer der en dyrelyd, og så har du lidt tid til at gætte, inden et billede af det rigtige dyr bliver vist. Du kan altid pause videoen, hvis du har brug for mere tid til at gætte. Er du klar? Så starter vi. Her kommer den første lyd. Kan du gætte, hvad det er for et dyr? Det var en kat. Her kommer den næste dyrelyd. Kan du gætte, hvad det er for et dyr? Det var en hund. Her kommer den næste dyrelyd. Kan du gætte, hvad det er for et dyr? En hest. Her kommer den næste dyrelyd. Kan du gætte, hvad det er for et dyr? En abe. Her kommer den næste dyrelyd. Kan du gætte, hvad det er for et dyr? En bi. Her kommer den næste dyrelyd. Kan du gætte, hvad det er for et dyr? En fugl. Her kommer den næste dyrelyd. Kan du gætte, hvad det er for et dyr? En høne. Her kommer den næste dyrelyd. Kan du gætte, hvad det er for et dyr? En ko. Her kommer den næste dyrelyd. Kan du gætte, hvad det er for et dyr? En and. Her kommer den næste dyrelyd. Kan du gætte, hvad det er for et dyr? En elefant. Tak fordi du legede med. Vi ses i næste video.